Jeg må lige se. Jo, jeg tror, hun er død. Ja. Vi må hellere afspære. Ja, det tror jeg også. Det er forfærdeligt det her. Jeg tror, det er politimesterens søster. Det her mor er sket for nyligt. Det kan man se på blodet. Vi må altså finde ud af, hvem der har gjort det. Jeg tilkalder lige patrulje 9 og 10. Det er irriterende, at vi ikke kan finde mordvåbnet, for det er helt sikkert en kniv. Ja, det er tydeligt, det kan man se. Det er en kniv, men vi må altså finde det. Ja. Klokken er 20.00. Afhør dødsveninde. Hvornår var det kl. 12.00 i går? I går kl. 12 præcis. Jeg blev med mine veninder. Hvis du ikke fortæller, hvad det var, du er rigtig glad. Har du nogensinde været til pyjamas party sammen med min søster? Ja, det har jeg faktisk, men altså, den var sådan overgrimt, den passer slet ikke til hendes hår. Man kunne godt lige have sådan lidt mere, hun havde helt vildt meget mascara på, når hun havde den på. Det passer slet ikke, hun kunne godt have lidt mindre. Hvad er dit yndlingsdyr? Jeg tror nok, det er en dyr. Ej, eller var det nu en panda? Ej, jeg tror sidst blev jeg enige om, det var en hund. Det havde sådan nej, det var da en løve, tror jeg. Nej, det var nok en panda. Nej, hvad med en isbjørn? De er også ret søde. Jeg tror nok, det var en kat. Eller var det en hund? Det var nok en panda. Nej. Det var nok en kamel, tror jeg. Fordi at jeg var engang oppe og ride på en kamel. Det var meget sjovt. Fordi jeg er sådan over i Afrika. Men altså... En søløve. Ej, lad sover du bare. Jeg går. Tænd jer politimesteren! Ja, det er mig. Men hvor kan det være? Jeg har jo ligget på graven og i skabene. Hvor har I ligget? Jeg har ligget på toilettet og i køleskabet. Ja, vi har haft vores bedste dykkere ude og lede mosen. Ja, og jeg kiggede under, men der var ikke et eneste spor af en mordvåben. Jeg skal også spille på kirkegården. Det er en god idé. Jeg har husket at lægge det. Det var det. Ja, han plejer da aldrig at glemme noget. Og det var meget pludseligt. Ja, det synes jeg. Nu skulle vi ikke finde ud af, hvem den mistænkte var. Jeg kan ikke være veninde. Hun var langt væk. Ej, og heller ikke råberen. Måske familiemedlem. Det kan ikke være hans mor. Hun er bims og både pleje. Hvis hun går ud, så vælter hun. Jeg har en idé. Hvad? Det kan være, at det var politimesteren selv, der gjorde det. Jamen, det var også ret pludseligt, at han gik. Skulle vi følge efter ham? Jo, god idé. Nej, vent! Hunden! Ja, den er god. Den kan finde spor. Kom, Fido. Fido. God hund. Hvor jeg håber, at de ikke finder den død, før jeg gør, for så finder de ud af, at det er mig, der har dræbt min søster. Der! Ja! Hvor skal man gøre det nu?
politibetjent, hvem var det så, der begik mord? Det viser sig jo, at det er politimesteren, der har dræbt sin søster. Han ville have arven fra sin far, så han dræbte sin søster for at få arven. Og Jamen, hvor mange år får man for sådan noget her, betjent? han kommer først ud af fængslet cirka 5 år efter han bliver sat ind. Tak skal du have. Om igen. Ja, det er bare for latterligt. Ærligt, du så. Ej, det er være med. Ej, for nederen. Afhør døds kæreste.